wanna dance. Tøj på, og så får du sådan en sikkerhedsline, du er spændt fast i, og der løber så en Selvfølgelig gået på. De er oppe på broen. Nej, de har lukket. De har lukket. Jeg har været oppe og gå. Har du? Det har jeg også. Op og gå. Nej. Det har jeg. Nej. Du kender godt råden? Ja. Min kusine er gift med forskeren. Din kusine? Anja. Anja? Ja. Nej. Skal du ikke med i vores film så? Gerne. Sig hej til Anja. Hej Anja, jeg skal sige hej til dig. Ej, hvor sjovt. God tur. God tur. Nej, hvor sjovt. Bro. Jo. Undskyld. Ja. Jeg ved ikke, hvordan man kommer igennem til mand. Filmer du stadigvæk? Det er fandme akavet. Jeg tror ikke, Man finder en anden fisker. Undskyld. Prøv lige. Hvor er det vores akavet? Det er virkelig, Ja, det er det, der er fedt. det er virkelig hårdt. Hej. Kører du med? Jeg tror, de er mindre end mig, de skal ikke styre. 5 kilo. Hold da op. Nå, det er da alligevel. Det er alligevel meget pænt. Ja. Ja. Nå. Frem til midt i januar. Fordi de er yngre. Ja. Ja. Okay. Det er ret vildt. Ej, hvor fint. Så rører på den sejlbåd, så kan I se, at der er sådan en stor plet Ja. nede i vandet. Det er en sten, der er oppe over. Der ligger også samtidig sæler på. Ej, gør Der ligger sæler. Hold da op. Ej, hvor fint. Jeg går af vejen mod Korsør en tidlig fredag aften. Bilerne, de drøner bare forbi. Dit tøj er tyndt, og det er hundekoldt. Jeg går med tommen i vejret. Bilerne, de drøner bare forbi. Straight up natur som det her, ikke? Det er sgu lidt grov. Det har du det ikke godt med. Jo. Ej, jeg giver bare op lige nu. Noget af det mest værste, jeg har prøvet, fordi jeg hader at røre med ting. Men, Med ting bare generelt. Ej, se. okay, jeg skal lige bygge op til det, kan jeg godt mærke. Den her, tag den her, den er så sød. Jeg had for. Det er godt. Nej. Nej! Nej! Hej! When I wake up. Så er det frokosttid foran Stis hus. Well, I know I'm gonna be. Mange tak. Hej. Hej! Jeg skal sgu til Ryn, men det kan være, at I samler nogen op derinde. Ja. Ja, det er fint. I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, Ej, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. If I heaver, Hej, vi ses vi i Vejle. Vi håber, I vinder. Vi kan godt lide musik. but I would walk 500 miles and I would walk 500 more. Hej. jeg har taget noget sushi med hjem til os. Nej, vi har spist det hele. Be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. When I'm walking
know I'm gonna be the man who's working hard for you.